Lad os sige, at det lykkes der at bygge en koloni. En adelig titel. 18世紀デンマーク。誰もが諦めた荒野の開拓に挑む孤独な男。出会ったのは愛を知らない者たち。Og nu i bestarten så gerne være en stor mand. Ud på heden, det er min jord. Det er kongsjord. Og bedre far, madru. Det var bringt unlyk og tod. Das weiß hier jeder. Wenn Sie das Teufelsmädchen nicht wegschicken. Vi kan da ikke bare sende hende væk, hun er vores barn. Hold dig væk fra heden. Hvad handler når kolonisterne kommer, bedre far? Jeg vil se her. Nu skal du være stærk. Kommer til at få et godt liv. 不条理な世界で芽吹いた愛が運んだ希望とは。ベッテフォー。愛を耕す人。乾いた心が愛に満ちる。